hænderne. Bare slip snoren. Ja, det kan du gøre. Ja, kom igennem hjem. Den over den der. Du kommer her, du holder ham. Siger du. Igen. Ja, og så fortsætter. Du har lige her, den slipper. Ja, slip. Igen. Men så kan man være uden snor, ikke? Uden. Teddy, kom. Ja, kom. Du har slet ikke tid lige nu, vel? Kom. Rolig. Så gør jeg lige en kort opfaster. Teddy. Ja, han har selv tid. Jo. Teddy, kom her. Teddy, kom. Op og ringe. Ja, hvor er du dygtig. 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 Hvor er du dygtig. Sådan der. Og hundene sidder smaldravis. Når I har hunde på plads, og de sidder skævt, så er at den bedste måde, det er, at man lokker hundene ind mod sig selv, og så drejer rundt, så her, og så frem, og løfter op. På plads. Det var ikke, han skal lidt længere frem. Men altså, I sidder hundene skævt, så prøv at få hundene ind mod jer selv, benene lidt tilbage, og så drejer I ligesom rundt. Ligesom I laver et 8-tal. Og så er det vigtigt, at I holder hånden lidt uden for jeres. Ikke for tæt på jeres ben. Det er flot, Karin. Det er flot. Vil du... Jamen, så start der. Det går bare. Rikke, prøv at gå sådan her. Det er bare mig, der skal have. Ja, men det er da godt, du er her. Ja. Nej, så Prøv. Rikke. Prøv at få lige. Ja. Så sætter du benet. Altså nogle gange, så er det højere. Nu mistede jeg ham også, fordi jeg selv var i tvivl af det. Super godt. Det er flot. Vi tager godbiderne af låget og... Ja. Godt. Så stiller I jer på en række. Jeg tror, I skal stille jer sådan med solen i øjnene, for det er godt. Normalt plejer jeg at gøre det modsatte. Og så får jeg... Og I får hundene på plads. Plads, Cæsar. Plads. På plads. På plads. Klar? Skal vi have Karla på plads? Og I sidder meget flot tæt. Og vi det er plads. På plads. Ja. Så skal hundene blive siddende. Hundene skal blive siddende. I går ind foran hundene, og derfra så får I dem op i stå. Derfra får I dem i væk. Så er der, I får dem op i sit. Hundene skal blive siddende. Så går I over mod mig.
siddende. Det er så her. Det er siddende. Her. Det var lidt svært at møde. Sit. Det er så her. Sit. Det er så sit. Det er så. Det er så. Det var godt. Sit. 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 Godt, I stiller jer derovre på en række. Jeg tror, I skal starte med tunnelen. Ja, du starter med tunnelen. Skal vi vente? Jeg venter. Luna, her. Nej. Kom så. Igen. Nu vi træner, at hundene skal blive siddende eller blive liggende, og vi går væk fra dem. Nu skal vi modsat. Nu skal hundene bevæge sig væk fra os. Vi skal lære hundene, at når vi siger venstre, bruger vores venstre hånd, vores venstre krop, så kan vi få hundene til at løbe ud til venstre side eller til højre. Det er der, når vi går med vores hunde, og vi ikke vil have, at de løber sådan der, men vi vil egentlig godt have dem ud i rabatten. Lær dem. Det er vigtigt, at I bruger, når I siger højre, I så bruger højre hånd, at I ikke gør sådan her, men I gør sådan her, så er I tydeligt. Det vi gør, når vi skal træne det, er, at vi skal lære hunden at markere på noget i en genstand. Og det er så det her låg. Vi har hunde foran os, så vi står på en line, så vi har en god ved den ene hånd og låget den anden, og så tager vi det frem tæt på hunden, uden at røre hunden. Og så markerer hunden på det, enten med næsen eller med poten. Dygtig, det er jo det, vi gerne vil have, og så får den en dygtighed. Og det gør vi nogle gange, så gør vi det måske den der vej. Og når de er blevet gode til det, så kan vi måske lægge det på græsset. Og så kan vi sige højre, hvis den ligger til højre for os. Eller vi kan sige venstre, hvis den ligger til venstre for os. Okay. Men jeg vil gerne have, at I ikke gør det her. Fordi så bliver det en rapportering på hunden, ikke? Når de er så dygtige, gode til det, så er det, hunden skal blive siddende, og så går vi ud og lægger den og går tilbage til. Og så sender vi hunden ud, og så kan vi tilbage og få et problem. Så du skal først op, eller gøre sådan her. Jeg kan komme og vise det bagefter. Vi har hundene på plads. Så stiller I jer med højre ben ind foran hunden, så I står foran hunden. Hunden skal blive siddende. Og hvad så? Hunden skal blive siddende. Vi står foran hunden. Og derfra så skal I have den ned væk. Og på dækken skal I have den stå. Ja, det er det ikke sidste gang. Og mor træt i dag. På plads. På plads. Super godt.